Velkommen til dagens seminar, og Andreas Schönbeck og jeg vil fortælle om force majeure-begrebet i anledning af den sørgeligt relevante situation, der er opstået med coronavirus udbredelse. Det er et begreb, som mange kender, få kender fuldt ud, og endnu færre forstår og anvender rigtigt, og det vil vi gerne komme rundt om i dag. Med en introduktion til begrebet, dets konsekvenser og nogle særlige problemstillinger vedrørende kommuner. Der er en chatfunktion, som I er velkommen til at benytte. Vi er over 300 på det her webinar, og vi takker for den store interesse, som er overvældende. Vi er klar til at besvare spørgsmål, som kan sendes ind på den der chat, og vi vil bruge det enten til at besvare direkte, eller bruge det som inspiration til vores præsentation. Vi vil også gøre opmærksom på, at vi løbende opdaterer vores hjemmeside med nyheder omkring særligt fagspecifikke forhold på coronavirus udbredelse og de foranstaltninger, der følger i kølvandet af det. Lad mig indledningsvis sige her, at alle de foranstaltninger, som er undervejs til udmøntningen af bemyndigelser med den nye epidemilov fra i torsdags, dem forudsætter vi er indført. Vi vil ikke problematisere, om de bliver indført tirsdag eller onsdag eller torsdag. Vi betragter dem i dag under force majeure-begrebet som indført. Og vi vil altså komme rundt om force majeure-begrebet, som jo er en måde at håndtere fordelingen af risiko på for uforudsete begivenheder. Vi er meget opmærksom på, at det er dobbeltlægget svært. Den samme virksomhed, den samme enhed kan være interesseret i force majeure gælder i den ene situation og ikke interesseret i det i den anden situation. Så det er en meget kompliceret størrelse, som kræver, at man holder tungen lige i munden. Det første, man skal kunne, det er, hvad er begrebet og hvad er betingelserne for at anvende. Og det vil Andreas tage sig igennem. Ja, men inden jeg gør det, så Poul, du var så venlig at introducere mig. Måske du også kunne introducere dig selv. Nå ja, jeg hedder Poul. Jeg er jo så gammel, så I kender mig sikkert derude. Poul Wilsted. Ja. Nå, til begrebet force majeure. Force majeure-begrebet er, som Poul også indikerer, et begreb, som de fleste kender til. Og det er jo i sagens natur rigtig fint, når vi står i en situation, som vi gør nu, at virksomheder er i krise, virksomheder har brug for at finde ud af, hvordan de skal handle, og de griber til force majeure-kortet, hvilket jo er glimrende. Men det, der er stort kendskab til force majeure-begrebet blandt, tillader mig at sige, lægmænd, det er også lidt et problem. Det er i hvert fald noget, vi kan se, når vi får alle spørgsmålene, som vi gør løbende, både på chatten, per mails og per telefonopringninger. Folk de kender begrebet, men de kender ikke begrebet godt nok. Og det vil sige, at de personer, man taler med, som har kendskab til begrebet, de vil som regel også anse begrebet for at have et bredere dækningsområde, end det egentlig har. Vi skal huske, force majeure, det er en undtagelsesregel, og det vil sige, at den vil have et meget snævert anvendelsesområde. Udgangspunktet er, at aftaler og kontrakter skal holdes. Det latinske udtryk, pacta sunt servanda, det gælder også i den her situation, som vi står i nu i coronakrisen. Hvis vi kigger os omkring i lovgivningen, så er det lidt svært at finde eksempler på force majeure-regulering. Faktisk så skal man kigge i købelovens paragraf 24 specifikt for at finde lovregulerede force majeure-bestemmelser. Det betyder ikke, at force majeure kun gælder inden for det køberetlige område. Force majeure gælder generelt inden for juraen, det gælder endda også inden for folkeretten, men nu i den her sammenhæng, så kigger vi på det formueretlige, på det obligationsretlige område, hvor købeloven selvfølgelig finder anvendelse i det køberetlige henseender, men hvor princippet i købelovens paragraf 24 også kan bruges uden for købelovens anvendelsesområde. Herudover så vil man også finde force majeure-reguleringen i diverse regelsæt. Selvfølgelig vil der være force majeure-regulering i mange kontrakter, hvor parterne er inde og fastlægge force majeure-begrebet ud fra en given standard eller en given skabelon, de har brugt tidligere. Men hvis man kigger sig omkring de forskellige
kontraktsretlige regelsæt, så vil man også finde det. Det kan både være inden for AB-systemet, hvor vi har force majeure-regler. Det kan være inden for FIDIC-kontrakterne, som bruges inden for den internationale entrepriseret. Og vi finder det også i regelsæt som le droit principles og principles of European contract law. Så det er et begreb, som mange kender til, og som har en relativt bred udbredelse. Det vi skal huske, det er, at force majeure er en undtagelsesbestemmelse. Der er nogle betingelser, der skal være opfyldt, før vi kan begynde at overveje force majeure. For det første, så skal force majeure-begivenheden være ekstraordinær karakter. Derudover, så skal den have været upåregnelig for parterne ved aftalens indgåelse. Det vil sige, at det skal være efterfølgende force majeure, der opstår. Og endelig så skal force majeure også medføre, at præstation af den ydelse, der er i fokus, den skal være udelukket på grund af force majeure-situationen. Og de tre betingelser, de kan jo give anledning til tvivl og debat mellem parterne. Det ved det jo i mange tilfælde. Og når noget udelukket, jamen altså det, at du ikke kan få varer ud fra Kina i øjeblikket, gør selvfølgelig, at leverancer fra Kina i et vist omfang er udelukket. Heroverfor vil man måske sige, jamen hvad så, hvis man imod reglerne på en eller anden måde kommer til de her varer, man kan bryde ind, man kan gøre det ene eller andet. Jamen det er jo ikke, det er jo ikke meningen, at man skal bryde loven. Det er ikke meningen, at man skal gøre det urimelige. Nej, lige præcis. For at man ikke kan sige, at det er udelukket. Så det er jo sådan et relativt udelukkelsesbegreb. Hvad angår det, at force majeure-begivenheden skal være uberegnelig for parterne på kontraktindgåelsestidspunktet, så er det jo også et begreb, som i vis omfang er fleksibelt. Altså, hvornår er noget uberegnet? Altså, at afholde en koncert på en mark, som pludselig bliver ramt af en stormflod, som der ikke har været der i 200 år, det må nok antages for uberegnet. Hvis man afholder en tilsvarende koncert i Vadehavet, så vil man et par gange om dagen nok stå i vand til fødderne, eller til knæene, og derfor vil det ikke være en uforudset begivenhed, eksempelvis. Lige så vel som laviner i Østrig nok er mere hyppigt forekommende, end de er i Danmark af gode grunde. Og endelig så kommer det til de ekstraordinære omstændigheder. Og der har vi også lidt inde på det i forbindelse med vurderingen af, hvor noget er uberegnet. Så tingene hænger sådan set sammen. Det vi skal huske, når vi har tænkt os at gøre brug af force majeure-kortet, det er jo, at vi skal også huske, at vi har en lojalitetsforpligtelse overfor vores modpart. Det vil sige, vi skal orientere vores modpart om, at vi mener, der er force majeure. Vi skal orientere vores modpart om, hvad er det for nogle forhold, der gør, at vi mener, det er udelukket. Og derfor skal der være en vis dialog mellem parterne. Meningen er ikke, at man kan sætte sig tilbage og sætte sig på sine hænder, og så tro, at alting det bare er fod og gammel, og man har spillet force majeure-kortet, og så er man ansvarsfri. Det er ikke tilfældet. Vi kommer tilbage til konsekvenserne lige om lidt. Men hvis jeg lige må spørge, hvad er det, der skal være umuligt? Altså, hvis man har en aftale om at levere en type vare, en anden type vare, en tredje type vare og en lille serviceydelse tilknyttet til det, er det så er kontrakten så ramt af force majeure, eller er det så at sige den enkelte ydelse? Ja, det er en meget specifik og konkret vurdering. Det er klart, nu forudsætter du, at kontrakten den indeholder forskellige forpligtelser. Hvis det er en af de forpligtelser, der er ramt af force majeure, men så er det netop i forhold til den forpligtelse, at man kan bruge force majeure-kortet, men de øvrige forpligtelser i kontrakten, de bliver sådan set stadig opretholdt. Så force majeure smitter ikke? Lige præcis. Ja. Det er en god pointe. Hvis vi siger det forenklet, hvis du har forpligtelse A og forpligtelse B, og force majeure-situationen rammer forpligtelse A, jamen, så er det den, du er ansvarsfri overfor. Forpligtelse B skal du stadig opfylde, du skal præstere i henhold til forpligtelse B, og hvis du ikke gør det, så kan der komme et kontraktsansvar i forhold til den forpligtelse. Ja. Men omvendt, hvis force majeure-begivenheden rammer hele kontrakten som sådan, jamen, så er det jo hele kontrakten og alle forpligtelser, der er omfattet. Men man er nødt til at kigge på hver forpligtelse for sig. Ja. Er der en standpunktsrisiko forbundet med at trække force majeure-kortet, eller indtage det standpunkt, at her er der tale om force majeure? Fordi i realiteten er force majeure jo gensidig. Det er, ja. Altså, hvis den ene part siger force majeure, så gælder fritagelsen jo også for den anden part. Er det ikke rigtigt?
Jo, altså der er jo en standpunktsrisiko i den forstand, at hvis man påstår, at en force majeure begivenhed foreligger og muliggør ens præstation af en given ydelse, jamen, så vil man jo nok også lade være med at præstere. Enten fordi man ikke kan, eller fordi man mener, at andre grunde det er udelukket. Og hvis man tager fejl i det, jamen, så er der et kontraktsansvar. Så når terningerne først er kastet i forhold til det her, jamen, så enten kan det vise sig, hvis det kommer til en tvist mellem parterne, kan det vise sig, at man har ret, og hvis man har spillet force majeure-kortet med urette, jamen, så er der et potentielt ansvar. Så det er ikke et kort, der bare skal spilles i flæng. Det skal vurderes grundigt, inden man spiller kortet, om det er på sin plads at spille det. En anden ting, eller anden kommentar, jeg lige vil knytte til noget af det, jeg sagde før, det er i forhold til, hvornår noget er umuligt. Et eksempel, vi bliver kontaktet af en klient, som skal levere en maskine i Danmark, og en del af komponenterne til den maskine, de kommer fra Kina. Og de komponenter kan af gode grunde ikke blive eksporteret til Danmark i øjeblikket. Klienten mener selvfølgelig, at det er en force majeure-situation. Men når vi går ind i detaljerne omkring leverancen, så finder vi ud af, at de her komponenter, som klienten skal have ud af Kina, dem kunne han på sin vis købe også andre steder i verden, hvor der ikke er noget eksport, nogen eksporthindring. Og det vil sige, at den her objektive mulighed, der skal foreligge, den foreligger ikke længere. Det er selvfølgelig træls, for at sige det på jysk, at man ikke kan få komponenterne derfra, hvor man ellers ville have fået dem. Men hvis man kan få dem andet sted fra, jamen, så er det ikke en force majeure-situation. Anderledes ville det naturligvis være, hvis man ikke havde frit leverandørvalg eller frit komponentvalg, hvis ens kunde havde krævet, at komponenterne skulle komme fra Kina, og der ikke var mulighed for at få dem andre steder fra, jamen, så kunne vi begynde at tale om force majeure. Ja. Så det er med andre ord, det kræver en grundig vurdering, og vi kan godt forstå, hvorfor at vores klienter ofte taler om force majeure og tænker i force majeure baner, hvilket jo sådan set er fint, men ofte er vi nødt til at modificere det lidt, navnligt på grund af, at begrebet er snævert, men også fordi, at alle de detaljer, man skal tage i betragtning, når man vurderer, om en force majeure-situation foreligger, de nuancerer af til billedet. Hvor tidligt må man så at sige forvente, at der er en force majeure-situation? Altså hvis man skal levere en maskine til sommer, eller man skal levere den i næste uge, altså er der forskel på de situationer? Hvor meget må man så at sige foruddiskutere en eller anden mulighed? Ja, jeg vil ikke sige, at der er nogen grænser for, hvor tidligt man må gøre det, men det er klart, jo mere man anticiperer, før noget foreligger, jo større er risikoen for, at man tager fejl. Ja. Så det vil sige, at hvis der er en given risiko for, at man tager fejl, når man spiller et force majeure-kort i almindelighed, så vil den risiko kun blive større, hvis man gør det i situationens spæde start, eller endda inden at situationen foreligger. Ja. Så man skal i hvert fald passe på, og man skal overveje det nøje. Så det vil sige, at den koncert, der er et forsamlingsforbud nu introduceret, og den koncert, der så skal afholdes i september, kan orkestret sige, ej, der er force majeure her? Jeg vil ikke sige på nuværende tidspunkt. Det er måske for tidligt. Vi ved ikke, hvor lang tid den her krise kommer til at vare. Og vi ved ikke, om den kommer til at strække sig nogle få uger eller flere måneder, og vi ved ikke engang, om september kommer at spille i forhold til det her. Så det, man må gøre, det er nok to ting. Man skal for det første mane til besindighed, når man overvejer at påberåbe sig force majeure, men samtidig så må man også erkende, at vi står i en situation, hvor det ikke er usandsynligt, at det kan ske, og derfor bør man gå i dialog med de involverede og implicerede parter. Og man kan godt... Kan man godt varsle force majeure uden at trække kortet, så at sige? Altså kan man sige, jamen hvis det her fortsætter, hvis det her bliver værre, så kommer vi altså i den her situation. Jeg vil nok kalde det i værste fald at blæse ham i munden. Og i bedste fald det også... Ja, det kan nu, hvis det kan lade sig gøre, så kan det lade sig gøre, men ja. hvis man skulle gøre noget fornuftigt i den sammenhæng, så er det at indgå dialogen og finde løsning, fordi det er nok på kanten at kalde noget, før det er reelt. Ja. I og med også, så er vi tilbage til, at det netop er en undtagelsesbestemmelse. Den kan heller ikke bare bruges i flæng, og den kan heller ikke strækkes alt for meget tidsmæssigt. Nej, og man må jo også huske på, altså, at gensidige kontrakter har jo i hvert fald det udgangspunkt, at begge har været interesseret i at indgå. Og derfor burde begge også have den samme interesse i at opfylde den ydelsesudveksling, der ligger i kontrakten.
Så det at modificere kontrakten til at kunne opfyldes inden for de fælles skæbner, der ligger i at være ramt af den samme udefra kommende begivenhed, det ligger også på scene. Og når vi er inde på at tale om begrebet som sådan, så er det nok også her afslutningsvis væsentligt at sige, men altså begrebet kan jo bruges af alle parter, uanset deres karakter, om det er en kontrakt mellem private, om det er en kontrakt mellem offentlige og private parter. Det gør ikke den store forskel. Det kan selvfølgelig gøre en forskel i vurderingen af, hvornår force majeure foreligger, men selv force majeure-begrebet er jo til rådighed for enhver part. Men der andet er selvfølgelig aftalt. Og blandt andet, det fører så over til det andet emne, som vi lige vil runde her, nemlig kommuner og kommuners aftalekomplekser med private. Og de strækker sig jo fra alt fra leverancer og service af ydelser og services, varer og forsyninger til udleje situationer, bortforpakningssituationer, overskudskapacitet osv. Kommunerne er jo ramt, de er jo ramt på begge måder direkte gennem instrukser, der kommer ovenfra, så at sige, til deres forvaltning, og så også på denne, ligesom denne faktiske forvaltningsside, denne privatretlige kontaktflade. Og her skal kommuner bare være ekstra opmærksomme. Ikke alene skal grundbetingelserne for force majeure jo være opfyldt, og de skal være opfyldt i sammenhæng med den ydelse, der er tale om. Det skal altså være umuligt at modtage den ydelse. Det skal være umuligt at levere den ydelse, som er på tale. For eksempel en forpakningssituation, hvor man har en institution, som er ramt af et forbud mod at være operationel i forhold til institutionens egentlige formål. Det kan være et museum for eksempel, som en kunstudstilling eller anden kulturinstitution. Og inde i den kulturinstitution er der en café. Der er forbud mod at forsamles om kulturinstitutioner, men der er ikke forbud mod caféer. Så den sondring må man altså meget præcist gøre, for at ikke at komme i den situation, at man siger, nå, men vi kan jo ikke drive det her museum, og så sige til forpagteren af caféen, at så kan du heller ikke drive din café. Det er en eksemplifikation af, hvor hvad skal jeg sige, præcist man skal definere og isolere den ydelse, der er blevet ramt af en force majeure-situation. Forbud eller force majeure? Ingen tvivl. Cafédrift er ikke forbudt. Det samme vedrører levering af ydelser og tjenesteydelser, transport til en institution, hvor institutionen ikke længere er aktiv på grund af coronavirus, og en offentlig retlig foranstaltning imod den pågældende aktivitet. Transportydelsen er jo uafhængig af, om kommunen vil kunne bruge så at sige, transporten af deltagere i den aktivitet, der ikke længere finder sted. Så transportydelsen må ses isoleret. Er den ramt af en force majeure situation, eller er den ikke? Kommuner skal også være opmærksom på, at mange af deres kontaktflader med private er jo resultatet af udbudssituationer. Og i udbudssituationer er der en helt særlig forpligtelse til at håndhæve den situation, de kontraktsbetingelser, der nu også er indgået. Det følger af det udbudsretlige system, at der skal være der er en forpligtelse til at følge så at sige den udbudte kontraktsydelse efter sit bogstav. Så altså man kan ikke påberåbe sig force majeure uberettiget eller undlade at påberåbe sig force majeure uden at have denne udbudsretlige overvejelse. Man skal også være opmærksom på kommunalfuldmagten, som jo regulerer hele den offentlige forvaltning,
og her være opmærksom på, at force majeure er ikke et instrument, der kan bruges i andre sammenhænge, end at forvalte artsmulighed for de ydelser, der er tale om. Man kan ikke bruge force majeure til at, eller undlade at bruge force majeure af hensyn til beskæftigelsen i kommunen eller virksomhedernes økonomiske situation. Så man kan altså ikke, så at sige, forudbetale uden, eller betale for ydelser, som er ramt af force majeure, og som man ikke modtager, men at betale alligevel, kan give anledning til i hvert fald en del kommunal fuldmagtsovervejelser. Så kommuner har altså nogle helt særlige udvidede områder, som de skal overveje, når der er tale om, at de ydelser, der er kontraheret, ikke kan lade sig gøre længere. Men vi vil overveje, om vi skal komme tilbage med et særligt kommune force majeure webinar eller indslag senere, men bare lige her en notits om, vær opmærksom på, at de er underlagt som sædvanligt nogle helt særlige regler. Og det tror jeg udenbart vil være en god idé, fordi jeg kan se på chatten, der kommer mange spørgsmål af offentligretlig karakter, og mange af dem kræver, at vi får mere information for at kunne besvare dem ordentligt, men det vil nok også kræve, at man kunne gå lidt mere dybden med force majeure på det offentlige område, ja. I en anden podcast. Det gælder også spørgsmål, vi får, som har en ansættelsesretlig vinkel. Det vil vi nok også kigge på i en anden podcast, eller ja. På webinaret naturligvis. Ja. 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 Men Paul, nu er vi jo inde på force majeure-begrebet som sådan, og lagt til grund, at det er et snævert begreb, formentlig mere snævert end de fleste, de går og regner med. Ja. Du har været inde på de kommunale aspekter af det, men så er spørgsmålet også, hvad er så konsekvensen af det? Lad os nu sige, at man spiller force majeure-kortet, og man spiller det med rette. Hvad er så konsekvensen? Ja. Først og fremmest, så er man ansvarsfri i relation til den forpligtelse, man ikke kan præstere på grund af force majeure-situationen. Og ansvarsfri, det betyder jo så, at man jo egentlig misligeholder aftalen som sådan, ved at man ikke præsterer, men den misligeholdelse, den har ikke nogen økonomiske konsekvenser for en selv, fordi der foreligger en force majeure-situation. Der kan ske to ting, sådan lidt groft sagt, i sådan en situation. Enten så medfører force majeure-begivenheden, at kontrakten i sin helhed ikke kan præsteres overhovedet, og derfor så bortfalder kontrakten, i og med, at den ikke kan præsteres. Den mest sandsynlige, det vi oftest støder på i praksis, det er, at force majeure-begivenheden forelægger en periode, og dermed også umuliggør præstationen, ydelsen eller ydelserne i den tilsvarende periode. Og det betyder så, at force majeure-begivenheden den medfører en suspension af ydelsen, ja. Eller præstationen af de her forpligtelser. Det, der er væsentligt at tage i betragtning i den sammenhæng, det er, at et er, at suspensionen foreligger. Der er en ansvarsfrihed inden for suspensionsperioden, men der kommer også en tid derefter. Både en tid, hvor man skal genoptage samarbejdet, hvis det havde lagt helt dødt, og i hvert fald en tid, hvor den forpligtelse, som ikke kunne være præsteret, den skal præsteres. Og et er, at det i teorien blot er et spørgsmål om, at man så præsterer, når man så kan præstere igen. Men i praksis støder vi ofte på, at det giver anledning til udfordringer for parterne at genoptage samarbejdet. Der er noget momentum, der skal opbygges igen. Der er nogle barriere stadigvæk, som kun kan overkommes ordentligt, hvis parterne er i dialog med hinanden, lægger nogle planer, sætter sig ned og i lyset af loyalitetsgrundsætningen får kommunikeret ordentligt med hinanden, med henblik på at genoptage samarbejdet ordentligt. Og det er ofte den side, man glemmer i force majeure sammenhæng. Både når man taler om force majeure generelt, men også i forbindelse med for eksempel konceptering af force majeure klausuler, at vi fokuserer meget på, hvad udgør force majeure, og hvad er konsekvensen af force majeure, men hvad så bagefter, hvordan skal vi gribe den situation an? Ja. Men det tager vi på et andet webinar. Det er ikke til i dag. Det gør vi. Ja, i det hele taget med konceptering af force majeure-klausuler, det bliver jo det store dyr i åbenbaringen for fremtidige kontrakter. Altså efter coronavirus er det vores forventning, at folk vil
beskæftiget sig indgående med regulering af force majeure, måske ovenikøbet begrænsning af force majeure, eller hvad der kunne være rigtig fornuftigt, indførelse af nogle regulerede mekanismer for at modificere kontrakterne, ja. Således at der ikke, således man ikke taber mere på gulvet, end der er allerhøjst nødvendigt. Præcis. Altså, jeg har aldrig oplevet, at parterne i en kontraktskonciperingssituation eller kontraktsforhandlingssituation har negligeret force majeure, men man går nok fra at sige, vi skal have det her på plads, for det kunne jo ske, til at vi skal have det her på plads, fordi det vil ske på et eller andet tidspunkt, ja. En eller anden afskygning, ja. om det er sygdom, eller det er andre katastrofer. Det kan være det samme, men force majeure bør tages seriøst. For når man først står i situationen, jamen så har det vidtrækkende konsekvenser, både tidsmæssigt, men også i særdeleshed økonomisk. Ja. Et lille sådan specielt spørgsmål her. Kan det at skulle betale noget overhovedet være ramt af force majeure? Altså, det er den gensidige forpligtelse, ja. der ophæves, men hvis ens præstation alene, ja. Består i at overføre et beløb på MobilePay, ja. Er man så ramt af... Altså, det er et klassisk spørgsmål, og det er et godt spørgsmål. Vi må starte med at sige, en pengedebitor, den der har betalingsforpligtelsen, kan teoretisk set godt påberåbe sig force majeure. Der skal bare rigtig meget til. Der skal meget til for, at betingelserne omkring uforudsigelighed, omkring umuliggørelse og omkring særlige ekstraordinære omstændigheder foreligger. Det vil sige, ja, retten tilkommer vedkommende, eller muligheden tilkommer vedkommende, men man skal i praksis nok ikke have for høje forventninger til at kunne påberåbe sig det. Du skal også overføre på måde og paypal. Det er jo ærgerligt, altså, fordi som Warren Buffett siger, det er først, når vandet trækker sig tilbage, at man ser, hvem der svømmer nøgne. Og der er jo mange sårbare virksomheder og enheder herude. Og det vi kan opleve, det er, at force majeure-kortet her bliver brugt i sammenhæng med en betalingssituation og betalingsforpligtelse, som måske skyldes andre omstændigheder. Ja. Så man kan ikke trække force majeure-kortet for alene at undgå at betale. Lige præcis. Og det vi jo gerne vil stå til rådighed for, det er jo både en vurdering af, hvorvidt force majeure foreligger i det konkrete tilfælde, men måske endnu vigtigere, hvordan kan vi løse den nuværende situation til gavn for begge parter, uden at vi skal ud i en force majeure tankegang, som kan medføre kontraktens bortfald. Ja, der er jo værdispildshensyn at tage i den sammenhæng også. Ja. Ja. Men afslutningsvis, så vil vi egentlig bare sige tak, fordi I har set med. Og vi er naturligvis beredt, hvis der er behov for at drøfte noget og spare omkring ting og hjælp til diverse forhold. Og vi vender tilbage med en mail, opfølgningsmail efter det her webinar. Ja, ja, men så siger de på TV. Tak for i dag.